Hey, Ivo. Hi, Mia. Hey, Ivo. What? One eye up. Yeah. One eye up. Come on, går I så lige uden for tættet? Gør I det? Det var godt. Det var så. Det var pænt. Ja. Så skal vi se en gang, om vi eventuelt har nogle lidt større små ting. Det er ikke sikkert, at vi kan prøve. Nej. Nej, der var faktisk ikke for sent. Det var, hvad der var tilbage. Det var, hvad der var tilbage. Ja. Vi kan lave nogle nye snore til jer, ikke? Ja. Vi kan lave nogle nye snore til jer. Jeg ved, at jeg bare lige en lille smule her. Jeg synes, at den der sorte valg, den blander sig rimelig meget. Ikke? Jo, den blander sig. Kom her lidt, skat. Jeg skal bare lige binde en knude her. Så. Og pas på. Allosort. Allosorte valg. Vent nu lige lidt da. Så. Kender hvor det den her ind? Så kan det være, at I kan se det. Jeg finder den der i. Sådan. Jeg har lige fået sådan en ekstra lille snor i, så I lige kan holde øje med hende. Og hvordan er det så, det er? Jeg lige tænker så, at... Nu kunne jeg komme til at sige forkert, men er det ikke sådan, at dem med snor på, at det er stories, lånt over for stories, eller var det omvendt? Nu skal jeg lige tænke mig om. Det mener jeg. Og jeg mener, at de to store drenge, lyse drenge, det er over for nice. Bare roligt, jeg har skrevet det op. Sådan. Det er bare lyst og rød. Det er bare lyst og rød. Ja. Det var godt. Det var en story. Og lad os se en gang. Du hed Lilla, ikke sådan lyserød, men Lilla H. Den her farve. Lilla Pink. Har du travlt? Fik du lige travlt? Hvad fik du travlt med? Tror du, jeg kom med noget? Tror du, jeg kom med noget, man kunne spise? Bare lige. Jeg klipper den lige over den her. Sådan der. Lang, men det gør ikke noget, så kan man også skrive se, indtil den bliver skidt. En gang. Sådan der. Ja, nejle. Glæder jeg jer til, at I bliver en lille smule større, og så skal I være sammen med både Stories og Nices valpe hele dagen. Ikke også? Så skal I rende og lege med alle sammen. Alle sammen. Sådan. Det var godt. Det var godt. Jeg kan lige flytte dig lidt. Nå, lad os se, hvad havde du på? Du havde pink hvid. Pink hvid hedder du. Skal vi se, om der er noget mere? Det var der ikke. Der skal vi også have lavet en ny indtil. Så indtil vi laver en ny, så får du lige den her lille slat på. Sådan at vi kan se dig. Ikke? Er det okay? Lige løsne den her en lille smule, fordi den kan. Sådan der. Helt hvid. Hvad er du? Ja, ja, sådan. Helt hvid. Og kan I se også, som jeg har sagt om på de andre videoer, at den her valg, der sidder herovre, kan I se, hvor meget den klør sig? Selvom jeg ikke har skiftet halsbånd, men jeg har rørt ved halsbånd. Så det samme sker altså, når de kommer hjem til jer. Når I rører ved halsbånd, der er forskellige årsager, fordi der er lyst, eller fordi I har brug for det, så kan de finde på at klø sig rigtig meget bagefter. De finder på at klø sig, mens man prøver på at træne med dem, fordi man har puttet noget rundt om halsen. Men med tiden bliver det bedre, og så holder de op med at klø sig for ingenting. Altså det der, ja, den er lidt en blandemaskine. Og du er lidt en blandemaskine. Så det var så en, der hed pink-hvid. En pink-hvid. Ja, ja, ja. Det var godt. Nej. Hvad siger du?
Hvad siger du, din lille tyveknægt her? Der er jo ingen tvivl om, at det her det er en dreng. En nice dreng. Fordi han er en stor bullerbasse. Ja. I har også lidt et forspring, ikke også? Fordi I er trods alt... er det 4 dage, I er ældre end alle de andre? Og så skal I simpelthen også være 4 dage større. Ikke? Og I drikker hele tiden. I har hele tiden været foran. I drikker hele tiden lidt mere mælk end de andre. Og derfor vokser I simpelthen hurtigere. Og det er helt naturligt. Ikke også? Skal du hedde Blå? Vil du gerne hedde Blå? Ja. Synes du, det er en pæn farve? Okay. Nu bliver du blå, det er mig, der hedder Blå. Blå, blå. Ups. Ups. Så falder jeg ned. Hvor har vi den anden her? En anden bullerbasse. Kom her, din bullerbasse. Du er da også en stor dreng, ikke også? Jo. Du er også en nice store dreng. Nej, jo, jeg er en nice store dreng. Det er det, du er. Ikke hva'? Sådan, vi har jo sat... Nice og Story-valve herover til Teslas valve. Tesla, Tesla, Tesla. Fordi at hun kun havde 3. Hun fik kun 3. Og så en stor mor, og så kun 3 valve. Det giver ikke mening. Så derfor så fik hun lov at låne lige fra dag 1 nogle flere valve. Gas, den er klar. Så får du den her på. Et wiv! Det er irriterende. Åh oh, nej, åh oh, nej, er det irriterende? Ja. Er det noget underligt noget? Kigger. Sådan. Var det underligt grønt? Hvad er det? Var det noget underligt noget? Det var godt. Det var godt. Ja. Yeah. Nå. Så skal vi se, hvad Tesla skal have på. Det er noget med, det er en dreng og en pige. Er det ikke sådan, det er? Det var en pige, og du var en dreng. Ja. Og så pigen. Der, jeg tror, du skal have den der blå pige. Og så kan drengene få dem her på grå og brun. Det synes jeg var meget fint. Skal vi? Skal vi ikke sige det? Ja, så tager jeg dig. Du var let. Du var let i forhold til de der store klumpedumpe drenge der. Ja. Ikke også? Så selvom at for eksempel at ham her er mindre end de to nice drenge, så er det altså ikke sikkert, at han bliver mindre som voksen. Han kan simpelthen blive den største. Det ved man faktisk ikke. Det er kun noget med at gøre, hvor meget man spiser. Vi måtte så pige. Jamen, nu var du jo altså en pige. Så skal vi jo ikke kalde dig ham. Nej, fuck, hvad vi skal. Det var godt sagt. For satan da. Sikke et smuk sak, du er. Så er det en lille smuk sak. Kan du have den her på? Så kan man sige, at det er jo ikke nødvendigt, at hun har halsbånd, så den kan vi jo godt kende. Men det er også, for hun vender sig til at have noget om halsen. Det bliver så lidt mindre, når hun kommer hjem til jer. Okay. Det var godt. Så skal vi have indstillet det her. Okay, indstillet den her hånd. Den skal ikke være så stor, du har nok falder i. Okay. Jeg håber, I kan se hendes smukke ansigt. Det kan nemlig være svært at filme de sorte. Og folk tænker, at man kan ikke så godt se deres øjne. Det kan man sagtens. Ikke også? Ja, det kan man sagtens i virkeligheden. Skal vi tage drengen? Kom her, drengen. Altså, jeg røver i hvert fald, så er det selvfølgelig 2 piger og en dreng i det her kul. Så skal vi lige have fundet noget andet halsbånd. Ikke også? Ja, må jeg ikke være Nogle gange, når man har fastholdt dem og lovfister og lavet noget med dem, så kan de godt prøve at se hende, hvor hun sidder helt stille nu. Så kan de godt blive sådan en lille smule paralyseret i noget tid. Det er bare normalt. Det kommer vi til at snakke om, når de bliver lidt ældre. Vent lidt, dreng. Vent lidt. Lige der. Så lad os kigge igen. Jamen, så tager vi sådan lidt mere tydelig farve på. Sådan lyserblå. Kan vi ikke det? Er det ikke lidt flottere til det sorte? Ja. Sådan. Prøv at se ham. Prøv lige at se ham der. Ja, han er fin. Han er ikke bare blevet så fin. Det var godt.
Hvor ikke spise din mor. Og så er det tøsen. Tesla-tøsen. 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 To Tesla-tøser. Åh, undskyld. Der er ikke nogen bamser herinde, og det er simpelthen fordi, at mor Tesla, som er en meget, meget sød mor og har taget de her fremmede børn til sig, hun har desværre også en idé om, at hun ikke vil dele sin bamser med sine børn pt. Så vi har lagt mærke til, at hun tager en bamser og så forsvarer. Og det er sådan set en god opdragelse at lære børnene, at man skal respektere det, de andre har. Sådan at hvis hun en dag nu kommer med en halv kylling eller sådan noget, at hun simpelthen bare lige kunne sende dem sådan et dræberblik, og så ville de vide, at de skulle holde afstand, når hun havde sin mad. Men hun gør det jo ikke med mad, men hun gør det med sine bamser. Og de er simpelthen for små. De kan simpelthen ikke se, hvad det er, hun siger, når hun sådan står oppe i en højde, at hun står og sender dem sådan et blik. Og derfor så er det lidt for svært for dem at finde ud af, at de skal blive væk, når hun gerne vil have sin bamse på sig selv. Selvom det var en god øvelse, så er det for tidligt til starten. Så vi har været nødt til lige at fjerne bamserne. Så kan vi lægge bamserne herinde, når hun ikke er her. Så hende her, hun kom til, Tesla-pigen kom til og hedder sådan lyserød med rigtig meget mønster. Smuk, smuk halsbånd. Så kan vi huske, at de to Tesla-piger her, de har sådan noget rigtig farvet mønstret halsbånd på. Ja, gas. Jo. Jo, gas. Vi mangler nogle bamser. Hvad skal vi ellers lave, hvis vi ingen bamser har? Så kan vi lave lidt lydtræning, og det er det, jeg gør her. Det er, jeg vender dem til. Samtidig med, at de kan mærke min udstråling, og de kan høre min kendte stemme, så vender de sig til, at det her det er sådan en del af livet. Lige nu, der lå der så også den her plastikpose med de her snore i, som de også gik henover. Og jeg kan se, at der er nogen, der kravler henover kamerastativet. Og sikke mange, prøv at sikke mange ting, man kan lære. Ikke? Også, hvad er det for lyd? Har I hørt det lyd? Ja, hvad er det for lyd? Hvad er det for en lyd? Inden de flytter herfra, så er de fuldstændig ligeglade med de lyde, fordi vi har larmet så meget. Det var godt. Så må vi finde en bamser, lige mens mor Tesla ikke er hjemme. Hun er lige der, lige uden for døren ude i haven. Og der skal I også ud, ikke også? Men I skal lige vokse lidt endnu. Og I skal lige vokse, og jeres øjne skal lige blive lidt bedre, så I bedre kan finde rundt. Så. Ja, det var godt. Skal mor komme med nogle bamser? Ups, undskyld. Så. Er I klar? Udviklet, så de kan ikke sådan rigtig vurdere det, og de ved faktisk heller ikke, når man starter med at lege med bamser, så ved de faktisk heller ikke, hvad man skal med den dag. Altså, de er ikke født med en viden om noget som helst i princippet, og heller ikke, at bamser er sådan noget, man kan bide i. Men de kan jo se, at jeg gør det, hvis de deres øjne kunne opdage det. Og så kan de lugte bagefter, at jeg har rørt ved det med mine hænder. Og så vil de begynde. Prøv at se, så begynder den stille og roligt at tage vinden. Åh, for søndag. Og I er med på, at de klør sig, fordi de har fået halsbånd. Ja. Og vi skal ikke gøre noget. Vi skal ikke tage det af. Vi skal ikke tage det på og af og af og på hele tiden. Vi skal bare lade det være. Og hvad er det for noget? Hvordan er det her? Altså, der er jo sådan en lille smule jagtinstinkt i alle hunde i hele verden. Så skal det bare vækkes. Hvad er det for noget? Og det er ikke sådan, at de kommer til at gå på jagt efter vilde dyr, men de kommer til at lege med bamser. Så skal I se her, nu tager lige af stativet her. Jeg sidder næsten oven i en lort der, pas nu på. Ikke? Og lige derude, der går møderne.
De undrer sig lidt over kameraet, som jeg holder foran. Hvad er det for en ovn? Hvad? Det var godt. Der bliver mishandlet af en anden, og det er en del af deres læringsproces, både at sige fra og sige til, og man skal ikke blande sig, de kan selv, de er jævnbyrdige, kalder vi det. Og i den her alder vil de altså lege i omkring 10 minutter, så bliver de trætte igen. Hvis jeg blev herinde og blev ved med at bevæge mig rundt, så kunne jeg godt holde dem vågne i længere tid ad gangen, men det ville jo bare være det, vi kalder at overbelaste dem. Så i virkeligheden havde vi ikke været her, så havde de været vågne i måske 10 minutter, maks 15. Så ligger de så til at sove igen. Når I får dem hjem, og de er 8 uger, så kan de være vågen i lige så lang tid som en voksen hund, og det vil sige cirka 6 timer i døgnet sammenlagt, hvor de selvfølgelig blunder ind imellem og hviler sig og sådan noget. Men hunden er faktisk ikke vågen i mere end cirka 6 timer resten af tiden, der enten sover eller blunder de. Det var det for nu.